Catan er navnet på en eksotisk ø, hvor brætspillet af samme navn foregår. I Catan skal spillerne bygge veje, huse og byer for at score point og dermed vinde spillet. Lad os se på, hvordan man spiller Catan. Vi sætter Catan op til 4 spillere. Opstillingen af spillepladen kan variere fra spil til spil, men vi har valgt standardopstillingen fra regelbogen, som vi anbefaler, at I bruger i de første par spil. Først samler vi de 6 havsektioner. Vær opmærksom på, at de rigtige tal grænser op til hinanden. Derefter placerer vi de 19 landfelter og oven på dem de 18 talmarkører. Røverbrikken placeres på den midterste landskabsbrik. De 2 terninger samt kortene længst handelsvej og størst riddermagt placeres ved siden af spillepladen. Råstofkortene sorteres efter type og placeres i nærheden af spillepladen med billedsiden opad. Her lægges også udviklingskortene med billedsiden nedad. Landskabet i Catan består af 5 forskellige landtyper, der hver giver udbytte i form af forskellige råstoffer. Skove giver træ, ler giver mursten, enge med får giver uld, kornmarker giver korn og bjerge giver sten. Hver spiller får udleveret et kort med byggeomkostninger samt 5 huse, 4 byer og 15 veje i samme farve. 2 huse og 2 veje fra hver spiller placeres på det sted, som angives i standardopstillingen, der kan ses i regelbogen. De 2 huse tæller hver som spillerens første 2 sejrspoint. Hver spiller begynder med at få råstofkort fra de felter, som pågældende spillers hus støder op til. Her vil den gule spiller for eksempel få følgende råstofkort: en sten, 2 korn, 1 træ, 1 uld og en mursten. Når alle spillere har fået de indledende råstofkort, er I klar til at spille. Man optjener point ved at bygge flere veje og huse og ved at opgradere sine huse til byer. Men før man kan bygge, skal man indsamle råstoffer, som man kan betale med. På pladen med byggeomkostninger kan man se, hvad de forskellige ting koster at bygge. Et hus koster for eksempel træ, mursten, korn og uld. På din tur skal du slå med terningerne for at afgøre, hvilke landfelter der giver udbytte. Summen af terningsslaget angiver, hvilke landfelter der giver udbytte. Dette slag gør for eksempel, at felterne med talmarkøren 8 giver udbytte. De spillere, hvis huse, der grænser op til de landfelter, der giver udbytte, modtager et råstofkort. De får 2 kort, hvis det er en by. Derudover må du foretage følgende handlinger, når det er din tur. Bygge, handle med dine medspillere eller spille udviklingskort. Hvis du vil bygge veje eller huse, skal du først betale prisen i råstoffer. Huse bygges i et kryds, og nye huse skal forbindes til eksisterende huse med veje. Nye huse må desuden ikke bygges i et kryds, hvor der allerede er et hus eller en by i et af de 3 nabokryds. Veje placeres på stierne i forlængelse af dine eksisterende veje. Hvis du slår 7 med terningen, når det er din tur, aktiveres røveren, og ingen får råstofkort. I stedet skal alle spillere med mere end 7 råstofkort kassere halvdelen. Spilleren, som slog 7, skal derefter flytte røverbrikken til et nyt landfelt. Det landfelt, røverbrikken står på, afgiver aldrig råstoffer. Som det sidste må spilleren, som slog 7, stjæle et tilfældigt råstofkort fra en af de andre spillere. Når du er færdig med din tur, er det den næste spillers tur i uretretning, og sådan fortsætter I, indtil en af jer har opnået 10 sejrspring. Den spiller har vundet spillet. God fornøjelse med at spille Catan.